control, but I'll sit and wait for it to unfold. 'Cause when you're looking, you never find all that you're looking for will find you blind. Halløj der, jeg vil bare lige vise det færdige resultat af mit hår. Det er godt nok 2 dage siden, at vi farvede det, mig og Karoline, men det er blevet pink. Det blev meget mere pink, end jeg lige havde forventet, men jeg har fået rigtig mange komplimenter, og jeg kan egentlig også godt selv lide det, så det er jo, hvad det er. Og det eneste, der måske lige er ved det, det er, at jeg har ikke fået noget farve i bunden. Og jeg tror, det er fordi, at jeg havde afbladet den her del af mit hår, men så er der selvfølgelig kommet noget udgroning. Og det kunne mit hår så ikke tage imod, og der stod også på pakken, at det her farve blev bedst taget imod hår, der var blevet afbladet. Men ja, jeg håber, at I selvfølgelig fandt den her hårfarvningsvideo på nogen måde interessant, og det kan være, at det var lidt anderledes end det, vi ser de danske YouTubere lave. Så ja, det var sådan min farvehår, og jeg skal lige vende mig til det, men jeg synes egentlig, det er sgu da kraftedeme fedt med sådan noget hår, også når man sådan går i byen, ikke? Alle står bare og kigger på en og til fitness. Jeg vil bare gerne have en ny farve, fordi at det gør sgu ikke gladere at kigge på. Gør det ikke? Prøv lige at se mig. Jeg er jo helt